Øjken. Og velkommen. Velkommen til Morgen på TV. Det her del par 95. Mit coronavirus video. Den er 5 minutter i 3. 5 minutter i 15. Og torsdag 26. marts, der presmøde om 4-5 minutter. Med finansminister Nicolai Wammen. Jeg har ikke tænkt mig at sidde og optage alt det der en time. De kan jo nemt snakke en halv times tid, og så er der spørgsmål til pressen og alt muligt ting. Så det gider jeg ikke at sidde, og det er vigtigt. Det er rigtig flot vejr. Jeg har siddet to gange i dag, og har siddet 10 minutter. Der er stadig sol derude, så når jeg uploader den her video, kan jeg lige sætte mig ud igen 10 minutter. Men i dag er det så torsdag. Min YouTube-penge kom i går. I morgen fredag pakker jeg det her ud, men det er altså ikke noget mad, det her rigtigt. Det er toiletpapir, 8 cola og 8 saftevand, men det er selvfølgelig saftevand til hele april måned. Og der skulle ligge 5-6 poser lakrids, men der ligger også nogle toffee-chokolade, som jeg overhovedet ikke har bestilt. Jeg har måske bestilt sådan en billig plade af chokolade, men jeg ved godt, nogle gange putter de bare noget andet ned i. Så jeg har bestilt nogle 5-6 poser forskellige lakrids, så putter de måske bare noget andet, noget vingummi eller noget andet noget. Men jeg har så også bestilt for, jeg kan snart ikke huske det, lidt over 1000 kroner har jeg bestilt. Noget andet mad, som kommer i starten af næste uge. Det har jeg betalt på min kassekredit også. Og jeg har ikke mere end 600 kroner tilbage af mine pensioner og betalt mine regninger, så. Og jeg har allerede brugt nogle dele af mine penge, mine YouTube-penge. Og yes, så jeg kommer ikke til at have nogen. Jeg mangler en sidste bestilling på 600 med fragt. 8-9 rugbrød og pålæg og sådan nogle ting. Det er en bestilling, jeg vil lave bestemt, som ikke skal i karantæne 5 dage. Yes, men der er presmøde om 2 minutter. Jeg har glemt at åbne. Yes, men 1850 smittede er der nu. Torsdagen 6 kl. 14 blev opdateret igen i aften. Jeg kunne lave en video igen i aften. Det er ikke sikkert, at jeg gør det. Der er 41 døde. Og der er pressemøde her kl. 15 med finansminister Nicolai Wammen. Det er der vist på Danmark. Lad os prøve at se, om det virker i dag. Yes, det er den, men lad os kigge lidt på den der John Hopkins. Antal smittet, det tordner simpelthen bare i vejret. Man ser også simpelthen på kurven her. Den går lige i vejret. Der er ved at være en halv million bekræftet smitte. Det er der nok i aften, og nu er det ikke så vigtigt, nu er det ikke så væsentligt for mig at vente på det der tal fra Italien, for nu er der lige så mange smittede i alle andre lande. 75, det talte fra i går, 75.000 fra Italien, men det bliver opdateret kl. 7.00 i aften, men alle de andre tal bliver jo også opdateret, når jeg åbner den her en gang i aften kl. 8. Om 5-6 timer, så er den sikkert røget op på en halv million, men omkring 70.000 i USA. Men 0,1% af den amerikanske befolkning på 320 millioner, det er altså 320.000. Så Spanien er over de 56.000. Når det er op på 80.000, Tyskland er det 0,1% af befolkningen. Frankrig 25.000, Schweiz 11.000, England nærmer det så 10.000. Sydkorea synker sådan ned på, de stiger stadig, men ikke så voldsomt. Kurven er meget flade, men de har også meget, meget voldsom testning for borgere i Sydkorea. Ja, Sydkorea vil nok falde længere og længere ned på den liste. Norge 3.200. Canada er ved op, men vi har ikke så meget tid. Sverige 2.500. Vi rundede 22.000 døde, og nu er der pres med ham, finansminister. Lad os høre, hvad han siger, men jeg har så ikke tænkt mig at sidde og optage den time. Der er penge til at bruge 21 milliarder, altså 2 milliarder mere end de 11 milliarder, som de må bruge i år. Og så må vi se, om der kommer et nyt. Det er jo nok nogle yderligere tiltag, støtte til erhvervet. Det er selvfølgelig rigtig godt. Det er jo meget, meget mærkelig tid, vi lever i. Det er selvfølgelig godt, at
vores regering støtter med alle mange milliarder til vores erhvervsliv. Det er jo ikke kun vores virksomheder, det er også de ansatte, pengene går til. Det går jo ikke kun til virksomhederne, det går jo også til de ansatte. De vil jo alligevel skulle have dagpenge, hvis de melder sig arbejdsløse, så skulle have dagpenge. Skulle alligevel have dagpenge. Men det er voldsomt beløb. Det er rigtig mange tusindvis af milliarder. Det er jo sjovt mærkeligt, at lige pludselig de forskellige regeringer i hele Europa, de kan finde så mange tusind milliarder til erhvervslivet, når der lige pludselig i førtiden kunne der så ikke findes penge til de hjemløse til at bygge bolig og alle sådan nogle ting. Altså lige pludselig, så sidder pengene bare løst nu. Så der er ikke noget problem i at bruge flere hundrede milliarder nu til dansk erhverv. Men at bygge almennyttige boliger, det har der ikke kun findes penge til i mange årtier. Velkommen til pressemødet. Vi står i hele Danmark i en situation, som ingen af os har prøvet før. Og i de seneste uger er der taget nogle meget vidtgående skridt i vores samfund. Det har vi gjort for at redde så mange liv som overhovedet muligt. Og samtidig holde hånden under dansk økonomi. Og det er styrken ved Danmark, at vi kan gøre begge dele på én gang. Jeg har sagt det før. Regeringen er parat til at gøre, hvad end der skal til. Og så lang tid som det er nødvendigt for at holde hånden under danske arbejdspladser og virksomheder. Vi ved godt, at det kommer til at koste mange penge, men det er en vigtig og klog investering. Og det er en investering, som vi gør i et bredt samarbejde i Folketinget. Forleden stod vi i dette rum, repræsentanter fra alle partierne, og var sammen om budskabet til danskerne, og også til dansk erhvervsliv om, at vi vil gøre, hvad der skal til. Og det er jo en af styrkerne ved den danske samfundskontrakt, at vi i fællesskab hjælper hinanden bedst muligt igennem en alvorlig situation. Det kræver, at vi tænker nyt, både som samfund og på alle myndighedsniveauer i staten, i kommunerne og i regionerne. Det stiller også nye krav til os alle sammen. Det gælder også medarbejderne i den offentlige sektor. Og rundt om i hele landet bliver der fundet nye løsninger. Man lærer hinanden. Man prøver hele tiden at se, hvordan vi i fællesskab kan komme bedst muligt igennem den tid, vi står i. Jeg er også godt klar over, at det ikke er nemt, men jeg vil gerne benytte lejligheden til i dag at give en kæmpe og uforbeholden ros til alle de mennesker og medarbejdere, både i sundhedssektoren og alle andre dele af Danmark, der i en svær tid får tingene til at fungere, og som hver dag gør en kæmpe, kæmpe indsats. Tak. Vi har sat store dele af Danmark på vågeblus for at bekæmpe spredningen af coronasmitte. Men selvom store dele af Danmark er lukket ned... Jeg ved ikke, om han har nogle nye pakker, eller han bare står og snakker. Hvis han bare tænker sig at stå og snakke sig, så gider jeg så ikke optage det her. Så kommunerne og regionerne... Hvis han ikke kommer med noget nyt, så slutter jeg altså den her video her. ...bidrag til at holde hånden under dansk erhvervsliv og også holde hjulene i gang. Det er samtidig vigtigt at sige, at der er rigtig stor opbakning til det budskab. At Folketingets partier jo allerede forleden sagde netop det samme. Vi skal holde Danmark i gang. Nej, ikke noget nyt. Det han understreger bare... han er villig til at bruge alle de der mange hundrede milliarder. Der er ikke nogen nyt, noget som helst. Så. Og jeg gider ikke bruge en time på at sidde og filme det. Så. Og her forleden var det Venstres formand, Jakob Ellemann Jensen, der var ude med tanker om, at man kunne se på anlægsinvesteringer og andet som en god vej til... Det er mere snak nu, at regeringen er villig til at bruge alle de der rigtig mange hundrede milliarder til at støtte vores virksomheder i den ekstraordinære situation. Og medarbejdere. Det er selvfølgelig godt nok, men... De har ikke kunnet finde penge i mange årtier til vores
almennyttige boliger, har der mangler jo flere hundrede tusind boliger, hvor psykisk syge og hjemløse og sådan nogle ting. Så det er jo sjovt nok bare lige pludselig, at de kan lige finde rigtig mange 100 milliarder. Det gør de i alle regeringer og i alle EU-lande. Tusindvis af milliarder. Så lige pludselig kan de finde alle de tusindvis af milliarder, og de sælger statsobligationer til meget, meget lave renter, men det har ikke kun findes de sidste mange årtier, har der ikke kun findes penge til at bygge boliger nok til lavt lønnet, almennyttige lejeboliger og nok penge til psykiatrisk område og vores sundhedsvæsen, yes. Det, at der ikke er tilført penge nok til vores sundhedsvæsen, jamen det er jo så, kommer jo så i sådan en situation som her, så bliver man jo straffet af det, for så er der ikke ansat nok, der er ikke læger nok, der er ikke sygeplejersker nok, der er ikke sengepladser nok, der er ikke respirator nok, der er ikke materiale nok. Så regeringer, der er gået og sparet på sundhedsvæsen de sidste mange årtier og sådan nogle ting, det står jo så med. Det er også det, hvor vi ser sundhedsvæsen nu, hvor der ikke engang er 0,1%. I mange af landene er der ikke engang 0,1% af befolkningen smittet. Der står de allerede helt og ved at bryde helt sammen med deres sundhedsvæsen. Og ja, 0,1%, det vil sige, det er 99,9%. 99,9%, som ikke er smittet. Så det tegner altså ikke godt, hvis der kun skal 0,1% til smittet. Yes, jeg vil godt se det der med, at der er ikke noget nyt. Ikke noget nye pakker. Nu har jeg ikke optaget hele presmødet. Jeg vil selvfølgelig sætte videre. Yes, jeg vil lige bemærke, at finansminister Nicolai Wammen fra mit parti, Socialdemokratiet, han er altså stemt for den der ghettoplan for vores gamle VLAK-regering. Den ghettoplan, som ikke befatter nedrivning af vores almennyttige boliger, som Jyllandsparken og salg og nedrivning, det har han stemt for. Han mener som socialdemokrat, det er en rigtig god politik at nedrive boliger for de allerfattigste her i Danmark og de socialt udsat, og gør det så svært for dem for muligt at få adgang til vores almindelige bolig. Han har også været borgmester i Aarhus, hvor de også er i gang med at nedrive masser af boliger i Gellerupparken i Aarhus. Så yes, jeg giver ikke meget for det, at han, Nikolaj, lige pludselig kan finde flere hundrede millioner kroner. Han står smart der i sit jagtsæt. Samtidig med, at han har reddet flere mange, mange tusind almindelige boliger, han var med til at rive ned, så deres, men han er selvfølgelig finansminister. Jeg er bare en gammel, fattig førtidspensionist, sådan nogle ting. Yes, men det giver jeg ikke meget for, og hans politik, det gør jeg ikke. Det er selvfølgelig ikke socialdemokratisk politik at nedrive almennyttige boliger. Det var det, vores parti har kæmpet for. Lige siden 2. verdenskrig har vores parti kæmpet for at få adgang nok til boliger til almindelige arbejdere og socialt udsatte og lavtlønnede og sådan nogle ting. Så det er vores socialdemokratiske gruppe i Folketinget har så åbenbart fået det ind i hovedet nu, at det skulle være socialdemokratisk politik og nedrive boliger for de mest fattige i Danmark. Det er jo hul i hovedet. Så yes, vi har et minut mere, men jeg har nogle lakridser, der er på vej til mig i morgen. Som sagt, coronavirus kan overleve 4 dage på plastikemballage. Det vil sige, der kan godt være corona på det der. Det muligvis kan de også overleve 5, 6, 7, det ved jeg ikke. Det får man ikke noget ved, men jeg har set undersøgelser, der siger 4 dage på plastikemballage. Men i morgen, så vil jeg tage nogle latexhandsker på. Så vil jeg tømme det der. Og i starten næste uge, så kommer der for lidt over 1100 kroner, kommer der alt muligt varer. Der har jeg købt 5000 servietter, 5000 lommeletter og alt muligt forskellige ting. Jeg mangler en sidste bestilling på 600 kroner, noget fersk brød og sådan nogle ting, pålæg, som jeg ikke kan putte i karantæne, for det er klart, jeg kan ikke lade pålæg og mælk, kan jeg jo ikke bare lade stående 5 dage ude i mine 3 uger på køl. Så man nåede det meste af alle putter i fryser. Det vil lige tænke på, hvad jeg gør. Ting. Yes, nu vil jeg se videre her. Yes, flot dag. Godt.